Skal du ikke have nogen af de voksne hjælp? Men vil det se pænt ud, når der er? Så kan jeg tage mig. Jeg har fået vildt mange splinter. Hvad så hun det for det der? Det er jo smart. Vi gør ikke noget sådan, bare åbne sådan en toplæs. Så skal vi arbejde sammen med ham der? Det er en sydlig og streg. Ja. Kan du ikke lige se på det? Er du bange for det? Ja, vi skærer, så vi ikke færdes så godt. Men det kan da godt være, der så. Jeg er ikke mere. Den findes på en hede. Et sted, som ingen ser.